Det er ikke til at holde ud. De kalder mig for høje gudsmål. Englebørn har aldrig været min stil. Tullu, hvad snakker du om? Så nu knæler de igen. Vi bliver tilbedt, gamle ven. Det er da skønt, så tag nu bare og smil. Ja, bare smil, ja, bare smil. Tag nu og smil. Åh, min Gud, det er hårdt at være en gud. Vi skal rigtigt stå for skud. Bliv helliggjort, trods vores renommé. Få hengivenhed og føde. Bliv prist i salmesang. De er rørende og søde. Der bliver misset dagen lang. Jeg er et flot symbol og tvangs en laks og midt idoler. Hvis de siger, jeg er en gud, så er jeg det. Og hør, hvis vi bare går ud, tror jeg, de bliver sure. Jeg kan se os blive offret med en dolk. Du siger noget, det er godt tænkt. Så vær en gud og æd dig glad, ja. Hæld Dorado på et fad. Tak, du. Man skal ikke sådan skuffe folk. Skuffe folk, skuffe folk, det skal man ikke. Nej, min ven, det er hårdt at være en gud. Men det kunne blive vores gennembrud. Pris dig lykkelig, ja, hold dig til. Hvis du er vis, så vær nu vis. Vær symbol på det perfekte. Vær en legende og en kult. Lad os rose af vaskeægte. Der bliver masser af tumult. Det kunne hurtigt blive en vane med lidt positiv chikane. Ja, nemlig! Vi nye guder her i paradis. Paradis.